Helsingør ved indgangen til 1600-tallet. Byen er en af de rigeste, driftigste og mest kosmopolitiske handelsbyer i Nordeuropa. Det livlige handels- og håndværkerliv skyldes især Øresundstolden. Den blev indført i 1429 og betød, at alle handelsskibe, der sejlede gennem det smalle sund, skulle ankre op for at betale told. Og det trak driftige folk til sydfra. Sad man her og nød synet af den nybyggede Kronborg en kold eftermiddagsdag på Christian IV's tid, ville man med sikkerhed høre andre stemmer end danske. Der vil man nok høre en blanding af hollandsk og dansk i det her område, hvor der boede rigtig mange indvandrede hollændere. Da de var flest, var der formentlig mindst et par tusinde nederlandske indvandrere i renæssancens Helsingør. Nok til, at byen i Holland var kendt som Lille Amsterdam. Når mange hollændere valgte at slå sig ned her fra midt i 1500-tallet, skyldes det i bund og grund migrationens klassiske motiver, nemlig håbet om arbejde og forfølgelse på grund af religion. Der var rigtig mange håndværkere selvfølgelig, som arbejdede på Kronborg, arkitekter, men så var der også skippere og købmænd, som levede af handel, men det er også på grund af nogle religionsstridigheder i Holland, hvor de kommer fra, som gør, at de hollandske kalvinister de flygter i stort omfang. Mens religionskrigene raser i de dengang spanske Nederlande, bliver Sankt Mariæ Kirke her tæt på havnen i Helsingør et samlingssted for de landflygtige hollændere. Her bliver det begravet, og her har de sat sig spor for eftertiden. Kirken den var blevet forladt efter reformationen, men Frederik II han besluttede i 1576, at kirken skulle skænkes til den tysk-hollandske menighed, således at der kunne blive holdt prædikener i Helsingør på tysk. Og her i Sankt Mariæ Kirke kan vi i dag se, hvordan en hollandsk indvandrerfamilie så ud i renæssancens Danmark. På epitafiet ser vi 2 generationer. Øverst den hollandske skipper Hugo Lütgens med hustru og børn, og nederst hans datter Dyveke og hendes mand Willum Hybertsen. Han var købmand og kom til Helsingør i 1584, hvor han hurtigt blev en af de ledende skikkelser i indvandrersamfundet. Og på den måde følger familien faktisk det almindelige mønster i den hollandske indvandring. De er typiske på den måde, at de viser et familiemønster, hvor døtrene bliver gift med nye hollandske indvandrere, så man på den måde holder traditionen og forbindelserne til hjemlandet ved lige gennem giftermål. De tætte personlige forbindelser til Holland er med til at holde indvandrerkolonien i Helsingør på et konstant første generations stade. Den forbliver simpelthen et lukket samfund i samfundet. Men de hollandske forbindelser har alligevel sat sig stærke spor i byen. For eksempel i arkitekturen. Vi står i Strandgade 55 i Helsingør foran bartskærer Jacob Willumsens hus. En bartskærer var en blanding af en barber og en læge. Og Jacob Willumsen var en ganske succesfuld en af slagsen. Han kom fra Antwerpen, og i 1592 lod han sit private hjem i Helsingør opføre i italiensk renæssancestil. Det er et hus, som ligner husene i Antwerpen, der hvor Jacob Willumsen kom fra. Det er kendetegnet ved, at det har nogle vandrette sandstensbånd mellem etagerne, og så har det lodrette pilastre mellem vinduerne. Det fortæller jo om modebevidste, rige mennesker, som når de skulle bygge huse, valgte at bygge i den nyeste, moderne stil ved hjælp af håndværkere, som kom fra Holland og som havde været engageret ude på Kronborg, og som i et stort omfang bosatte sig i byen. Og der har været mange flere af den slags huse i Helsingør i sidste halvdel af 1500-tallet og begyndelsen af 1600-tallet. I 2009 finder Liv Appel og hendes kolleger fra Museum Nordsjælland resterne af den forsvundne hollandske bydel i forbindelse med udgravningerne til byens nye kulturhus. Altså, det er jo rigtig spændende at finde de her rester af en by, som man nok har haft informationer om, burde ligge her, men som man vidste, at der sandsynligvis ikke skulle være noget tilbage af. Men det var der. Anlæggelsen af havnen og skibsværftet havde mod forventning ikke slettet sporene af hollænderne her på sanden, som området kaldes. Netop det tykke lag sand,
der dækkede hele området, har haft en beskyttende og bevarende effekt på den forsvundne bydel, der nu igen materialiserede sig i stort og småt. Så begynder det i første omgang at vælte op med genstande fra renæssancen, potteskår og knogler særligt. Og da vi så begynder at lave deciderede udgravninger herude, så finder vi også kældre for de huse, som har stået her. Vi finder latriner, som har ligget i baggårdene, i de her gårde, bygårde, og vi finder også deres brønde, hvor de har hentet vand til husholdningen. De mange fund fra hollændernes husholdning viser, at de har været temmelig velhavende. Deres bordskikke har mere lignet dem, vi kender hos den danske adel, end hos den samtidige danske landbefolkning. Det er en husholdning, hvor maden er blevet lavet i hollandsk rødgårdskeramik i stedet for de almindelige danske jydepotter, hvilket viser, at man har haft et køkken, hvor man lavede hollandske retter. Og retterne er så blandt andet blevet serveret på den her, en italiensk fajancetallerken fra Ligurien, som stammer fra lige omkring år 1600, og som vi har fundet i en affaldsgruppe her på Sanden. Eller måske det fad, som skåret her er fra. Det er et stykke kinesisk porcelæn, som stammer fra årtierne efter 1600, og det er det andet kendte stykke kinesisk porcelæn fra den her periode. Det andet stammer fra en herregård i Jylland, og så har vi så det her stykke kinesisk porcelæn her fra Helsingør. I 1658 indledte den svenske konge Carl Gustaf stormen på København. Kanonkuglerne fra Kronborg hamrede ned over byen, og den 2 år lange belejring af København bliver nådestødet for den hollandske koloni. Mange hollændere forlader Danmark, og det blomstrende handelsliv, som Øresundstolden satte i gang i 1429, blev efterfulgt af årtiers krig og ufred med broderfolket lige derovre på den anden side af Øresund.